Ja. Så var det en hård dag. Vi kendte hinanden i 39 år, siden hun var 18 og jeg var 19. Hvad har hun betydet for dig? Jamen altså, vi har jo været veninder igennem alle livets ups and downs, og hun har været... Altså, jeg synes, vi skal... Alle de ting, fantastiske ting, man skal huske hende for, er blandt andet, hun har været med til at indføre sådan noget som meditation i Danmark. Hun er ikke blevet alene. Nej. Så det ved jeg godt, der er skrevet noget om. Ja, hun er ikke blevet alene. Der er mange, der har været der for hende. Så er hende så under det drenge. Ja, det var meget spirituelt. Hun godt kunne lide de smukke ting i livet, naturen og sin familie, sine børn og sine veninder. Det er hårdt at skal sige farvel til en rigtig, rigtig god og dejlig og elskelig veninde. Og, men altså, hun kom afsted på den smukkeste måde. Og med kærlige sange og kærlige ord fra præsten. Helt fantastisk. Meget personligt forestillende. Ja, det må man sige. Det var det. Og hun er... Altså, hun skal huskes for alt det gode. Og nu sidder hun og kigger på os op. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Hun var så spirituel, som nogen kunne være. Og havde tro på alt det, der var større. Så hun er her.